Animated Mortensen og Maja Gitte K. I studiet konsistor er sådan lidt små. I Italien er de fine malerier. De Firenze er et mega dindrende svin. Selvfølgelig ham der fra Angelico, Raphael og Philip Pulli, hele den vej rundt. Anime, det største stammer, kunst og kunst. Undskyld, hvornår er du født? Jeg er født den 26.7. Men så er du jo løve. Ja, det er